I dag er det ikke det vilde på menuens frokost. Der er faktisk noget psykopatisk larm hernede, men jeg magter ikke alt muligt. Jeg magter ikke at tage det op og alt muligt. Det er meget sådan noget, magter simpelthen ikke godt. For mig, når jeg skader noget, så skal det bare lige hurtigt ind i ovnen færdigt. Jeg magter ikke at stå med sådan noget der. Min hjerne, den går helt kage over det. Godt, altså. Lad os se, om vi kan lige smøre en gedemad. Kan man se det? Det kan man vel godt. Godt, altså. I dag skal vi prøve den her Philadelphia. Den anden, der er ikke mere min, den der chili Philadelphia. Så i dag skal vi have den her med hvidløg og et eller andet urte ged. Det er okay. Det er fair nok. I misen. Det var det, der var. Og så er det sådan. Jeg har sat den her bagelged. Den har jeg fyret ind i mikrobølgeovnen. Jeg er helt ikke lækker. Jeg har hovedpine, og jeg er ikke i lækkerhed i dag. I går var jeg under stopperbord. Lavede 7 gange video i træk. Så er det klart næste dag. Det er godt, det er glad for, fordi ellers så var jeg ude af skide. Til gengæld så har vi ramt det bunden på Super Nintendo med den er gået i stykker, eller der er et eller andet fejl med den. Så er min både det der Goofy Troop spil og Goofy Troop spillet og Donkey Kong 1 ser til ikke at virke. Ja, det virker ikke. Så i dag vil jeg prøve, måske i dag vil jeg prøve Donkey Kong 2 og se om det måske virker. Jeg er bange for, at der er et eller andet galt i koden inde i spillet, eller et eller andet, jeg ved ikke præcis hvad det hedder. Men der er i hvert fald et eller andet inde i spillet, som ikke virker som det skal. Lad os bare sige sådan, at der er et eller andet, som ikke virker. Og det er selvfølgelig fuld lort. Og så var det en video her i dag, hvor det gik på, at kameraet var på hovedet af. Altså godt, det er vi er lidt fucked her. Vi tager bare en masse fil af ost på her. Vi skal bare svømme i Philadelphia. Så jeg er ikke rigtig på top i dag, gutters. Men vi prøver alligevel at være der ikke nogle gange. Så skal man bare lige på løberen og i bad, så rammer man den. Jeg var på vej på løberen her kl. 10, men jeg connectede Netflix i stedet for, ikke? Sådan der. Stille og roligt. Og jeg skal lige have noget vand også. Jeg har ikke mere is-te, gutters. Det kan være lige det. Jeg har ikke mere is-te, ikke flere booster. Så det er noget værre. Det er fucking pis. At jeg ikke har mere is-te og mere booster. Kan vi putte det på den her? Det er meget lille. Kan det tage lærken? Den er meget lille. Det er meget, meget lille. Jeg tager lige med den her. Så det er en lidt skuff der. Det er en lidt skuff der æderbyen her. Så det er sådan noget. Det er ligesom hvad det er, ikke? Men vi prøver at ramme den i kæften. Skal vi se hvor koldt det vand er. Sådan der. Godt. Sådan der. Så vil I også se hvordan man hælder vand op. Gud, wow, mor mand. Vi hælder vand op. Shit. Så er vi. Okay. Nu skal vi jo gå to gange nu. Skal vi lige sidde på vores faste sted? Skal vi ikke det? Nå. Ja. Lad os sidde på vores faste sted. Det gør vi bare. Sådan der. Bup. Og her. Det er mig, der hedder Drake. Hej, velkommen til. Så er jeg lige filmen ikke i bordet, ikke? Men det er fordi, jeg er en kæmpe ged, ikke? Ja. Og her er min mad. Sådan der. Er det sjovt at se mig eller gulvet? Det er så. Jeg tror, det er sjovt at se gulvet. Er det ikke det? Er det ikke det, bror med? Nå, gud, jeg er helt væk i dag. Jeg tror, jeg blev ramt mentalt mega hårdt af den Super Nintendo. Den fuckede op. Fordi, ja, altså. Jeg har planlagt 50-100 Super Nintendo videoer. Jeg har fuldstændig styr på planen. Og tit så er det sådan for mig, hvis jeg har en plan. Så er det sådan, da jeg streamer. Nu har en plan. Okay, nu skal vi spille. Okay, nu er det fuld FIFA. Okay, og så et par dage senere. Shit, mand. Det er ikke FIFA. Okay, så er det fuld WoW. Hvis der går et eller andet galt i min plan. Jamen, hvis der går noget galt i farmers plan. Så, så bliver jeg sådan lidt. Så bliver jeg lidt fucked i hjernen. Jeg er ikke så god til at ændre min plan. Jeg er ikke rigtig sådan spontan mis. Altså, jeg er mere impulsiv. Jeg har meget impulsiv, ikke? Impulsiv. Men det er mere med humøret. Men det er ikke så god til at ændre på planerne. Det er sådan. Så. Nu gør vi det. Så det her plan efter det her, så gør vi det. En til gangen. Det er også sådan, når man har en baby, så har man en plan. Og så lige pludselig, altså hele tiden, så er der en ny plan. Ikke? Det. Jeg fucker lidt i min hjerne. Men. Så er det jo bare, ikke? Så ja. En stille og rolig frokost, Philadelphia, på
på bagel mis her. I kæften. Ingen booster. Ingen isen. Kun vand. Og det er jo... Det er lidt ærgerligt, ikke? Jeg kan jo også kunne købe nogle her booster is ting, men jeg prøver lige at lade være. For det er sådan, at jeg ikke prøver for booster. Jeg ikke prøver for at bruge penge booster. Jeg ikke prøver for at bruge penge is ting. Det er bare hygge, du ved. Lige åbne en booster. Og så fucking hygge, ikke? Det er fedt, det er lækker. Det er jo mega hygge. Det er jo perfekt, jo. Alt er lækker, ikke? Så, ja. Det er selvfølgelig, hvad det er. Så kan jeg gå. Jeg følte sig her juli måned. Og maj. Juni, juli. Det er over 3 måneder, jeg følte sig. Og så ønsker jeg mig booster i fødselsgaven. Det er eneste, jeg ønsker mig. Jeg ønsker mig booster i fødselsgaven. Jeg har ikke noget, jeg ønsker. Skal jeg nyt tøj? Nej. Lige på tiden bruger jeg kun 2 stykker tøj. Jeg bruger 2 trøjer og 2 bukser. Det er det eneste, jeg bruger. Så den ene til vask, så bruger jeg det andet. Det er det eneste. Og nu bliver det snart varmt, ikke? Så nu så skal jeg komme i min... Nej, eller min 40-40 t-shirt. For fodbold t-shirt. Så... Jeg går ikke så meget op i, hvad for noget tøj jeg har på. Så længe at... så længe det ikke ser helt så meget ud, ikke? Så... Bukser på, tøj på, hurtigt videre, ikke? Ja. Jeg er ikke sådan en mode mis, hvad? Det giver ikke en forfra, hvad? Så længe er det bare... til nogenlunde, ikke? Hold os, vi prøver at ramme den. Jeg prøver at gå på løbbarn lige om lidt. Prøver at ramme 3 km, ramme baden, og så ser man ikke... rammer toppen derfra. Det er typisk bare det, der skal til. Hvis du ikke vidste det, så når man tager bag, så kan man ramme en top, som man ikke troede, man havde. Hvis du rammer baden, så kan du blive genfødt. Og det ved vi jo godt, at man gør. Nu her, så skal man bare lige derhen først. Selvom man godt ved, hvad man skal gøre for at ramme toppen, så kan det godt være svært at gøre det alligevel. Men vi prøver at tage sammen, og vi vil da en Philadelphia direkte i misen, bror mand. Og så har vi se på det, ikke? Og jeg skal teste super til nogle... Jeg tror faktisk, jeg går ind lige og tester nu. Ej, hvad er det ikke, mand? Shit, mand. Tænk, at den ikke kan spille de forskellige spil. Og når 2 spillere går i stykker, så går jeg ud fra, at det er maskinen, der er fucked, ikke? Shit! Mand, det er noget værre fucking lort, gutters. Så nu har vi heldigvis Mario. Vi har heldigvis videoer de næste 7 dage på gaming-kanalen, så det er lækkert nok. Der kommer videoer op på gaming-kanalen hver dag kl. 10, og så kommer der videoer op på fodboldkanalen hver dag kl. 11, medmindre det er EM, så bliver det mere spam. Og så på main-kanalen hver dag kl. 15. Nu tester vi det der tidspunkt kl. 15. Jeg vil egentlig hellere have den op tidligere, men nu holder jeg den bare fast der, og så er det sådan set lige meget, om det giver flere visninger, om det giver mindre visninger. Det er sådan set lige meget. Nu er det fast hver tid. Reaktionsvideo. Hver dag kl. 15. Jeg tror i dag ser jeg drengs TikTok memes. Og så jeg har virkelig prøvet. Jeg har virkelig, virkelig prøvet at gøre videoerne kortere. For når du søger inspiration for nogle af de store YouTubere, altså når de ser en reaktionsvideo, så er den omkring 10 minutter, måske 11 minutter. Problemet er bare, at hvis jeg skal se en reaktionsvideo ordentligt på min måde, så bliver den 25,5 time. Og jeg ved godt, det er meget overkommet, når der kommer en video. Okay, der er en video, okay, den er en halv time. Det magter man ikke. Forstår du den? Okay, jeg tænker, okay, det er meget, der er godt at se.
Nu prøver jeg at se nogle Josefine-videoer i går. Der prøver jeg at gøre dem kortere, så der kommer nogen her på min kanal om et par dage. Som nogle Josefine-videoer, som er kortere. Problemet er bare, at de videoer, det bliver lidt mærkeligt, fordi så prøver jeg sådan at skynde mig igennem dem. Jeg tror bare, når jeg ser nogle videoer på min kanalen, så skal jeg bare tage den tid, det tager om. Når videoen så bliver en halv time, jamen så må videoen blive en halv time, og så må man se den, hvis man har lyst. Forstår du, mener? Ellers så bliver det sådan krabagtigt, så bliver det ikke den, jeg er. Forstår du det? Så jeg tror bare, at jeg laver videoerne så lange, som jeg føler for. Ja, når jeg laver en reaktionsvideo, så skal det være drakkevideo, så skal det ikke være for krampet, vel? Så det tror jeg, at jeg gør. Goddags. Nu siger vi tak for i dag. Eller, vi ses måske senere. I går oplevede jeg ikke aftensmad, for det gad jeg fandme ikke. Men vi ses vel senere til et eller andet lort. Og jeg vil teste den her maskine her og se, om hvad fuck der er galt med det lort, man, for det pisser mega meget af. Ellers så må jeg have fat i en anden Super Nintendo. Jeg har en emulator, hvor der er Donkey Kong 1 på, og hvor der er Zelda og forskellige andre ting på, så den kan jeg godt få fat i. Så Super Nintendoen er ikke Super Nintendo er ikke slut endnu, men shit, man, jeg skal lige i tænkeboks, hvad vi gør, ikke? Super Nintendo kontrollen er her, goddags. Vi holder ud. Hvis du har set den her video, så skriv GEDEMIS. Hey.